Velkommen til Snake, og velkommen til endnu en ny video. Det er stadig ikke sjovt. Åh, oh, thank you. Oh. Og det var også rigtig godt. I dag har vi lukken med endnu en gang. Nu skal vi ikke åbne kinalort. Tværtimod, så skal du være en kinalort. I dag har vi en video til jer, som vi har optaget her den anden dag, hvor det var, at Lukas skulle være mig for en hel dag. Han skulle simpelthen med mig både i privaten og på arbejdsfeltet prøve at være en influencer og en YouTuber og alt det, hende Lou Living der laver. Hvorfor griner du? Det var så hårdt. Jeg skal følge dig fra morgen til aften. Altså det der har jeg aldrig nogensinde startet min dag ud med. Og det første jeg gør, når jeg vågner ud over at brokke mig i et kvarter over, at jeg overhovedet er vågnet, så gør jeg bad, børster tænder og ordner hud. Hele omgang. Gør du det hver morgen? Nej, men jeg gør det da i dag, da du er, du skal da pines lidt. Og du har nogensinde hud hver morgen, hver dag, to gange om eftermiddagen. Han har aldrig nogensinde puttet en creme i ansigtet. Skal vi fandme en syg pine, mor? Ja, ja. Nå, så lægger du bare et godt lag i hele ansigtet. Men det tror jeg, man gjorde, inden man gik i seng. Nej, er du sindssyg? Ja, det er skide godt, Lukas. Så får man så ligesom lidt ny hud. Jeg er glad for min hud. Ja, det er fint. Rolig, rolig. Åh, det sviger. Synes du det? Synes du ikke det? Nej, du er fuld af lort. Ja, jeg synes, at det tog lidt meget dårligt. Åh. Jeg synes slet ikke mærke noget, det prikker ikke engang. Det er virkelig dårligt. Altså, jeg skal have middag nu. Det kan jeg få ondt nu. Det gør overhovedet ikke ondt. Jo, det gør. Jeg synes ikke, at jeg mærker, at det krassede eller noget som helst. Au. Gør det søst? Altså, det er det ondt. Så skal man bare køre serum bagefter. Uger, vitaminer til hovedet. Ja, tak. Skal jeg bare smide ud i jeres ikke? Ja. Hvor lang tid bruger du på det her hver morgen? Ej, jeg gør ikke alt det her hver morgen. Så 5 minutter bruger jeg i hvert fald. Tommel op. All day moisturizer. Jeg fik også i øjnene. Jeg ligger med dig, at du har det smule over det hele rundt også i ørerne. Så er vi klar til en god dag. Nu skal vi bare få tøj på, og skal vi ikke ud på kontoret. Vi skal have tøj på. Jeg skal have tøj på. Nu har jeg fået kontor her i byen. Men før jeg fik kontor, så hver gang jeg havde sådan en arbejdsdag i byen, så tog jeg ind fra morgenstunden af, sad min computer inde på en god bloggercafé og ligesom forberedt på dagen. Så selvom jeg flyttede på kontor her for nylig, og jeg ikke gør det så meget mere, så tænkte jeg, at det skulle vi alligevel gøre nu, hvor Lukas var med i dag. Så er vi på vej over til stamstedet, selvom Lukas nu aldrig har været der før. Men jeg er der lidt for tit. Jeg synes, det er lidt lærligt at bruge så mange penge på det, fordi ja, hvor meget var det, det blev? Det er lige meget. Man starter sådan dagen godt ud. Welcome to Fars Dine. Her sidder jeg altid. Hvad siger du så? Så godt ud. Den der køber jeg altid. Nu skal du have den. Du er mig i dag. Så må jeg også købe sådan noget her. Det er da også meget godt. Men min er lidt bedre. Ja, det gør den. Mange er meget godt, men ej, hun synes selv kunne finde på at køre ind. Det lige var godt, det smagte, altså. Men vi fik da snakket lidt business, og ligesom fik planlagt dag. Så man får noget ud af det. Ja, det er faktisk lidt nok, men jeg ved ikke, at man kan bruge maden som en undskyldning for det. Men okay. Jeg vil give ret i det. Sikkert. Det skal jeg hjælpe, jeg synes, det er frustrerende ved det der. Men det kan godt være, at man får lækker mad hele tiden. Men når man har siddet og ventet, de her bloggercaféer, ikke? De er jo 1000 år om at lave mad. Ej. Altså, hvad ventede vi der et kvarter eller sådan? Nej, det var da ikke slemt. Får man endelig mad, og man er voldsult, altså. Du må ikke røre med mig, vi tager et billede. Hold nu hæft. Nu er jeg på kontoret, og det er jo her, jeg sidder og arbejder fra. Og det første, jeg altid gør, når jeg er på kontoret, det er, at jeg lige tjekker mine mails. Og det kan Lukas jo ikke rigtig gøre, for dem skal jeg selv svare på. Men nogle andre ting, jeg også gør, når det er så med mine mails, det er, at jeg sidder og brainstormer på nogle videoer, jeg skal lave næste gang. Så det er det, du gør for mig. Brainstormer. Ja, jeg skal bare tænke på, at jeg har lavet mange hundrede videoer. Jeg har ikke flere idéer. Du har ikke lavet nogen, så du kan bare komme i gang. Fedt. Der er ikke nogen, der skal sige, det er nemt at være YouTuber. 10 videoer der. Tak. 10. Så sætter jeg mig her og sparer på mine mails. Hvad skal endnu være? Videoen skal have gratis tjek til Lukas. 5 kroner per idé. Nej, ikke en skid. Du har fået gratis morgenmad. One eternity later. Jeg ved ikke, hvor godt det er, men hvor er det hårdt. Og jeg svarer på alle mine mails, jeg ordnede noget økonomi, og jeg har klargjort en video skole i morgen. Men du kom frem med nogle videoer der til sidst, og jeg synes faktisk, de var ret gode. Der var nogle af dem, jeg selv har tænkt på, at jeg ville lave i forvejen, så jeg tænker, om det er så klogt som hende der. Inden vi skal videre i planen, så er der faktisk et punkt til på min to-do-liste, og det er økonomi. Der er rigtig mange, der tror, at det der med at være YouTuber, så det, man laver mest af, det er YouTube-videoer. Jeg tror faktisk, at det, jeg laver allermindst af, jeg bruger meget tid på at rende rundt til møder, snakke kampagner, svare på mails, ordne økonomi, så du blogger café. Altså, Lise lægger det rigtig meget op til, at det er jo hårdt sådan noget. Altså, det er jo... Nej, det er ikke nødvendigvis hårdt, men det tager rigtig meget tid. Men jeg laver rigtig mange kedelige ting med computer også. Hvad er de ting?
Det er også moms. I dag skal vi under moms. Og ved du hvad det er? Ja, jeg ved bare hvad moms er. Firmaer de kan købe ting uden moms, og så kan de sælge det med moms. Men de skal selvfølgelig betale for den moms. Men det er på den måde, at firmaer de kan udnytte deres penge bedre på at sælge det videre. Og så tage nogle af de penge de får tilbage og bruge det. Derfor lægger man 25% fra og 25% til. Så skal du gange med 0,8 for at fjerne moms, og gange med 1,25 for at tillægge moms. Mener du det? Ja. Altså, du har lige sagt mere, end jeg fik ud af at gå 3 år på handelsskole. Her er mine kvitteringer på det sidste halvanden måned. Og der er mange, fordi det er jo lagt på kontoret. Hvad tror du så, man gør? Skåler. Beløb. Nummer. Hvem du betaler til? Nej, det er meget nemmere. Prøv at se her. Først. Hælder man alle sammen ud, så skal du sortere dem. En kreditkortkvittering skal høre sammen med en rigtig kvittering. Og det har du ikke sorteret selv, når du putter det ned? Nej. Når man har fundet en kvittering, så går man ind i min kalender. Og så ser man, hvornår jeg har brugt den her kvittering. Her har jeg kørt taxa. Den har gjort den 4. juli. Så går vi tilbage og ser, hvad vi lavede. Det kan jeg så godt huske, fordi det var en forløbet dag. Men normalt vil man ikke kunne huske det. Går man ind og tjekker, hvad lavede den 4. juli. Så da jeg kom ind på Paris, så tager man et billede af den, lægger den ind i bogføringsappen og skriver transport fra lufthavn. Så gør vi det med alle sammen, så bliver revisor rigtig glad. Og Lukas bliver altså rigtig glad. Er det ikke bare hyggeligt at være YouTuber? Skal vi ikke bare stoppe nu, Louise? One eternity later. Jeg har fået den her seje drikkeduk. Ja, det er jo noget af det, som jeg så går rigtig for os influencers, da vi får nogle gaver i gang til. Så når man er mig, så må man lige på en drikkeduk. Tak for det. Var der ikke lige altid sådan? Man spørger jo ikke selv om den, og det er ikke lige bare de fedeste gaver. Ej, det er dejligt at være blogger lige. Altså, det er det, du klarer jøse side af at være influencer. Så skal vi til møde. Vi er blevet travlt, så vi skal sidde afsted nu, Louise. Hvad tænker du omkring, du skal med mig til møde? Jeg tænker, det er pinligt, hvis vi kommer for sent. Ja, okay, vi tager afsted. Hvad tror du, mødet skal handle om? Tøj. Skal du så have en ny kjole? Min arbejdsdag, den består også tit af møder, så derfor skal du selvfølgelig også med til nogle møder. Og jeg synes, det er helt sjovt, at du skal med mig til møde. Ja, det er bare et rigtigt møde. Vi skal op til et PR-bureau. Og kigge på lidt tøj og snakke omkring nogle potentielle samarbejder. Men de var flinke deroppe, vil jeg sige. Altså, det var ikke sådan, der var sådan, ja, videre. Det var sådan meget, man var god til. Det var hyggeligt. Ja. Jeg har fået at vide, at jeg skal vlogge. Men det gør man jo, når man er lulæge. Det gør man. Ja, jeg har været ordentligt. Ja, første gang du. Ja, jeg har fået en lækker t-shirt. Og hvad skal man så gøre nu? Hæst reklame. Ja, du er så smart. Vi skal også skyde billeder. Ja, det skal vi nemlig. Og hvad tænker du om det? Jeg har jo prøvet noget før, og der synes jeg, det var rigtig akavet. Så ja, det kan være, det er blevet bedre siden. Ja, og nu har jeg jo prøvet et par gange efterhånden, at jeg skulle tage billeder af Louise. Og jeg ved, hvor jeg havde at tage billeder, når der går nogen forbi. Jeg forvejer hende, mand. Og det var jo så det, jeg blev udsat for her. Og nu videre til næste møde. Så vi går i dag i takt. Så ens er vi. Åh ja, nu kommer den gode del, mand. Med maden. Ja. Og det var også det der nogle gange lidt fedt med mit job, og det var også meget det, vi lavede den her video. Der var ikke så meget det kedelige. At nogle af de kampagner, jeg laver, har også noget med mad at gøre. Så her i dag, der fik vi maden, og så skulle jeg lave noget indhold til den her takeaway-virksomhed, som skulle bruge det på deres sociale medier. Det er blevet meget, meget sent frokost, og vi er ved at dø af sult. Det er jo ikke bare frokost, det er også en lille smule arbejde. Vi skal nemlig lave nogle billeder omkring det her mad. Så det er jo fedt. Ja, det er rigtig fedt. Men det betyder også, at vi skal tage flere billeder af mad. Ja! Yeah. Det synes jeg også var hårdt tidligere i dag. Jeg var bare voldt sulten, og så kommer den her og spiser billeder. Du har så hårdt. Har sådan mig på i billedet. Sådan. Du skal også tage billeder af det. Kan jeg ikke sende mig billedet? Nej. Jeg var så ikke færdig, men okay. Jeg synes, du det har været meget indtil videre. Det har været fint nok. Fint nok. Altså, det er sådan rent basalt, eller sådan lidt. Undskyld. Det er ikke fordi, jeg har fået et kæmpe show. Efter en god lang arbejdsdag er jeg selvfølgelig hjem, men endda skal du lige nå at handle, fordi det gør man jo med så stor voksen og følsom som mig. Når man er mig, så skal man jo også handle, når man bliver hjemmefra. Har du lagt mærke til, at jeg har skiftet t-shirts noget 30 gange i løbet af den her video? Men sådan er det, skulle der være blotter. Jamen, det er jo ikke sådan, de der, ligesom sådan nogle awardshow, hvor de kommer ud og skifter hele tiden kjole. Nå, men så kan man tage nye outfit-billeder hele tiden. Det er det, jeg vil nu løbe ind med, at man ikke i sit eget affald, så man ikke og sove. Åh, ja. Det er ikke affald. Når jeg er meget træt, så lægger jeg mig ind i sofaen, og så ser jeg noget fjernsyn. Så det skal vi nu, Luke. Det er da ikke det værste, du kan blive sat på opgave med. Og selvfølgelig, når man kommer hjem, er der velfortjent pauser fra sofaen, og det er godt fjernsyn.
vel fortjent. Nu tror jeg bare, at jeg kan lave en skid. Du skulle prøve at være mig en uge, så må du krasse af. Du skulle prøve at være mig for en uge, mand. Så må du krasse af. Jeg bruger stadig sammen med mor og far, okay? Skal jeg så prøve os nu? Var det godt gættet? Åh, jeg gider ikke. Lukas elsker reality tv. Det gider jeg kraftedeme ikke at se det lort. Jeg vil lade mig ødelægge din døgnrytme. Personligt. Så tager ikke den for fucking lort. Nu har du prøvet at være mig for en hel dag. Man kan sige, at med mit job, så laver jeg noget forskelligt hver dag. Så det her er jo fx, hvordan en af mine dage kan se ud. Jeg håber også, at du synes, det var interessant at se lidt med og se Lukas, hvordan han har fungeret i den her verden. Fordi man kan sige, hvad Lukas laver i snart 9. klasse og med job og sådan noget. Det er lidt noget andet, end det jeg laver her i København. For at prøve at mig for bare en dag, skal jeg nok høre dig brugte mig. Mig. Hvad? Har du det hårdere end mig? Giv videoen en like, hvis I godt vil have, at jeg skal prøve at være Lukas for en dag. Og hvis den får rigtig, rigtig mange likes, så kan det være, at jeg kan overskue det. Og ellers efterlade en kommentar, hvad I synes omkring videoen nedenunder. Tusind tak, fordi I så med i dag. Jeg håber rigtig meget på lige videoen. Der kommer et video på mandag, og faktisk nok ikke på næste mandag, fordi vi er ikke hjemme. Vi skal have sommerferie, og vi skal være ude på en båd helt uden internet. Så jeg skal prøve at finde nogle steder, hvor jeg lige kan lave det på Instagram og sådan nogle ting. Men der kommer desværre ikke til at komme nogen video ud, for vi skal holde sommerferie. Og jeg håber selvfølgelig, at jeg er sammen ud sommerferien. Og så ses vi igen på den anden side. Hej!